Det danske håndværk er noget, vi kan være stolte af. Det er tidløst, men samtidig også enkelt og effektivt. De ting, vi opfinder, er kreative og legesyge, og aldrig bange for at tage chancer. Når noget er made in Denmark, ja, så kigger hele verden efter det. For lige pludselig, så skaber vi noget med en perfekt kombination af kraft og elegance. Og det er dansk håndværk i verdensklasse. Verdens mindste har været kraftens største. Glæd dig til EM i håndbold. Damerne er klar fra den 7. december på TV2 og TV2 Play.